portrætter er så spændende at male. Og det er det, fordi et ansigt mange gange siger mere end tusinder ord. Det skyldes, at vi mennesker bruger vores spejlneuroner, sådan så vi kan spejle den andens følelser i de udtryk, som vi ser. Og derfor, når jeg så maler portrætter, så bruger jeg min egen stemning og mine egne følelser og lægger det ind i portrættet. Det gør jeg ved at bruge forskellige farver og forskellige måder at bruge penslen på. Og netop når du så ser portrættet, så spejler du dig i det, og du kan genkalde nogle følelser og nogle stemninger, du selv har haft. Og jeg håber og tror på, at man på den måde kan komme dybere ind i sig selv, fordi man kan se noget i andre menneskers ansigter og måske forstå sig selv bedre. Det er mit håb med mine malerier.